For mig er Fritter et sted, hvor man kan komme med alle sine tossede idéer og ret hurtigt eksekvere på dem. Og det synes jeg er mega fedt. Fritter og Fadøl og Forestilling er et teaterkoncept i Aarhus, hvor man får lige præcis det hedder. Fritter og Fadøl og en forestilling. Fritter og Fadølene ligger fast, men forestillingen skifter hver gang og er både nye folk på scenen og nye folk bag scenen. I Fritter og Fadøl og Forestilling har jeg selv været medvirkende som skuespiller. Det var virkelig, virkelig fedt, og selve forløbet var også bare meget inspirerende og gav mig som skuespiller meget plads til, sådan, hvad jeg gerne ville give til den her rolle. Så der var meget sådan autonomi med i hele forløbet, så det synes jeg var virkelig fedt. Det jeg godt kan lide ved at være med i Fritter, Fadøl og Forestilling, det er det sindssygt gode fællesskab, der er i det. Jeg er selv meget ny i teaterverdenen og blev taget imod med åbne arme med det samme, og gik derfra efter første gang, jeg har været med, og jeg serverede nogle fritter og serverede noget fadøl. Det blev følt, at man var appreciated, at de var taknemmelige for, at man vil være med og være frivillig, og der er virkelig noget passion i de folk, som står bag det. Så det synes jeg er fedt. Det tager måske det her prætentiøse væk fra det, som nogen måske går og forestiller sig, at teater, det er, at man skal have al mulig viden for at få indgang til det. Men det vi så, jeg synes, vi har formået, er at komme med noget virkelig fed scenekunst, som alle kan komme ind og se og få noget ud af. Jeg vil gerne udforske noget kreativt som en hobby, så det er ren hobbyplan, og så kan man hjælpe nogen, som måske er mere passioneret for at lave noget og blive noget i teaterverdenen. Så jeg håber, jeg kan hjælpe dem. Man er med til at eksekvere helt vildt hurtigt, og man bliver virkelig trænet i at udføre nogle kreative processer og følge dem til dørs. Fritter er både et sted, hvor man får lov til at prøve sig selv af sådan kreativt og kunstnerisk, og så er det også et sted, hvor man møder rigtig søde og rare mennesker, som man kan snakke med over en fadøl, og skal også blive venner med i virkeligheden. Det er super flot. Det er mega. Ja. Altså også bare tænke.